Køge fik mandag den 4. oktober royalt besøg, og i den anledning blev der flaget byens gader. Dronning Margrethe og prins Henrik ankom til Køge Havn kl. 11, hvor borgmester Marie Stærke bød regentparret velkommen. Borgmester Marie Stærke fortalte om de blodigste detaljer i den store nordiske krig, og om de næsten 600 danske og norske søfolk, der måtte lade livet, og om hvordan kommandør Ivar Huitfeldt gik ned med sit skib og på den måde forhindrede ødelæggelsen af den danske flåde, der lå inde i Køge Bugt. Der blev lagt kranse ved foden af mindesmærke for slagene ved Køge Bugt. Først af dronning Margrethe og prinsgemalen. Så søværnet. Den svenske og norske flåde. Efterkommerne fra Huitfeldt-familien. Køge Byråd og Køge Marineforening. Derefter gik turen videre til Køge Museum, der i anledning af 300-året for slaget ved Køge Bugt har en særudstilling. Efter besøget på Køge Museum gik turen videre til Rådhuset, hvor borgmester Marie Stærke var vært ved en frokost. Dronningen og prinsgemalen tog sig dog tid til at hilse på adskillige af de fremmødte, og det var en stolt ung mand, der fik signeret sin digtsamling af prins Henrik. Regentparrets besøg sluttede med en mindegudstjeneste i Køge Kirke. Gudstjenesten blev ledet af sognepræst Jan Bassi, der talte om det at holde fast i troen, når virkeligheden synes barsk og ubarmhjertig. Køge Kirkes kor og søværnets tamburkorps sørgede for, at højtideligheden blev markeret på smukkeste vis. Klokken 15 var det kongelige besøg så slut for denne gang. Flankeret af politieskorte kørte Krone 1 nordpå gennem Køges gamle gader.